Hej og velkommen til den her Kæreste i køkkenet. Vi ved ikke, om det er en kæreste i køkkenet, eller om det er sådan lidt spin-off af det. Hvor i dag, der har vi noget sjovt at lave. Noget, jeg i hvert fald, jeg har gjort det lidt før, inden Mikkel kom. Vi har candyfloss-maskinen, som vi nu skal lege lidt med. Så det er så det, vi skal. Vi har ikke de der hvide nogen, man normalt bruger. Vi har pinde. En hel masse bambuspinde. Det er ikke det, vi har for noget. Vi er familievenlige, Mikkel. Vi har en hel masse smage. Vi har 8 forskellige smage heri. Og vi skal prøve at lave dem alle og smage på dem alle. Ikke om, Mikkel? Jo. Det kommer til at larme lidt meget med den maskine, og så skal den også lige stå og starte op i sådan 5 minutter. Okay. Er det ikke Det betaler du. for meget på? 4 millioner. Står der måske idiot på panden af mig, måske? Ja. Okay. Vi venter lige nu på at varme op. Det her, det kommer ikke til at se før sådan til sidst. Den larmer der virkelig meget. Vi har jordbær, fersken, banan, æble, tyggegummi, blåbær, chokolade og cola. Okay. Og hvad for en skal vi så starte med? Jeg synes, vi skal starte med Cola. Ja. Coca-Cola. Hej og velkommen til den her chat-samtale. Hvad kan jeg gøre for dig? Okay, der skulle gerne være gået lang nok tid nu. Det håber jeg, fordi nu begynder vi. Nu kan den godt skyde med sukker. Men du blev ramt af hardball på lidt. Det her det er ikke noget i forhold til det. Det er ligesom sådan små sten. Okay, så overlever den. Sådan sand. Nej, så overlever den. Ja, lige præcis. Det er ikke sjovt at få det i øjnene. Det kan jeg allerede sige nu. Der var en, der var tæt på. Det begynder allerede. Jamen, det er virkelig... Ah! Jeg bliver skudt efter. Husk, hvis I er under... Hvis I er børn, så skal I huske at have En voksen med. Ja, jeg er en voksen, så det her er det. Jeg er lige præcis 18 år. Det her, det er cola-smag. Det ligner det virkelig ikke. Værsgo. Det er meget fedtet. Det smager ikke af cola. Synes du? Ikke reklame. Chokolade! Chocolate! Det ligner brun farin, det her. Det er faktisk rigtigt. Jeg er klar til at blive skudt igen. Jo. Wow, okay, slap af. Hvorfor tror du ikke pillen til mig, Mikkel? Det fik jeg ikke at vide, at jeg skulle. Ej, det ved jeg. Det her er en meget kaotisk video, for jeg ved ikke, om det her det virker alle dele af tiden. Jeg føler mig som et lille barn igen. Mikkel, du er altså et lille barn. Du står og venter på din slåsejse bliver lavet. Hvor bliver min slåsejse? Far, jeg vil have en slå dig. Ikke slåsejse, så snakker vi om det candyfloss. Okay, så har vi også med chokolade nu. Det er lækkert. Det er med, hvad det hedder, Chokolade. chokolade. All along. Den må
lidt med mad ud fra hinanden. Den er faktisk ikke så dårlig. Nej. Jeg vil ikke sige, den smager af chokolade, men den er ikke så dårlig. Så er det jordbærtid. Den har jeg smagt, og den er fucking god. Det har jeg ikke, som Alexander. Den var på vej med på gulvet, og den var åben. Træls. Ja. Okay, er du klar til at Nej, du siger, Martin. Er du klar, er du klar til at blive skudt igen? Jo. Okay. Okay, slap af, så hurtigt. Okay. Anyways. Fuck, det er fæsen. Vi går videre til den næste. Så har vi jordbær. Altså, den har jeg smagt. Værsgo. Den er stadigvæk så fucking god, jeg elsker den. Hvad synes du om den? Orange. Som er fersken. Ikke om, Mikkel? Ja. Kan du lige få en pind klar til mig? Hvad mindre du vil prøve? Nej tak. Okay. Så bare have en. Du er ved at vedholde over det, ja. Okay. Er du klar til at blive skudt efter? Ja. Øj. Han blev follow. Men det her. Wow. Au! Wow. jeg har en tryllestav, jeg er ikke bange for at bruge den. Det minder mig om den der video, der er med ham der kaster sådan en eller anden vand på sådan olie. Og så er det bare, jeg siger, eksplosion. Hvis jeg kan finde videoen, så prøver jeg den op nu. Okay, der sker ikke rigtig andet. Where Jeg kan få ud af den orange. Det er det vores orange, og det er med fersken. Wow. Jeg føler, jeg smager af de der, du ved de der kasser der. Eller ikke kasser, de der spande. Hvad så? Girl. Anyway, det der spande. Ja. Hvor det er sådan noget pink candy floss. Jeg føler, det smager af det. Nå, ja. Jeg vidste ikke, det var med fersk. Nu er det banan. Oh my god. Okay. Oh my god, girl. Jeg søgte nu. Ja, det ved. Den er stadigvæk i gang for fersk. Jeg er jo klar til at blive skudt efter. Okay. Tak. Nå ja, hvis folk de undrer sig derude, hvorfor vi har holdt sådan en lang pause, så er det fordi vi er fucking dogne. Vi glemte at uploade. Vi glemte, at vi havde en kanal. Nej. Vi er bare virkelig dårlige mennesker og gider ikke at filme halvdelen af tiden. Enten det, eller så er det fordi vi ikke er sammen. Vi bor nemlig ikke sammen. Det er også helt okay, at det ikke gør. Ja, lige præcis. Det, Så har vi med banan. Vi har... Hvad end det her det er banan. Værsgo.
Det smager banan. Jeg ved ikke, hvad jeg havde regnet med. Så har vi æble. Fedt. Tak. Det ser hun også god. Er du klar til at blive skudt efter? Det ser hun også god. Hold kæft. Det fik den lige pludselig til at være mere stabil. Jeg ramte en. Tillykke. Og det er bare med det samme, den begyndte. I må også skrive, hvad for en... Oh my god, den fortsætter bare. Ja. Jeg skal nu mere snakke. I kan også skrive ned i kommentaren, hvad for en Candy Floss smag I vil ønske, der var. Og hvad for en Candy Floss smag I bedst kan lide. Om I har en eller anden speciel en der. Det var de to. Det er hvad vi har af æble. Værsgo, Mikkel. Altså, det smager af æble. Gør det ikke? Jo. Tyggegummi! Pen! Tak. Hvad er det, den hedder? Det hedder tyggegummi! Tyggegummi. Mange tak, Mikkel. Og der tager jeg... Næsten halvdelen. Jeg gider ikke have så meget. Okay. Wow. Jeg føler, det smager mærkeligt. En tilbage. Und das ist Skis. Which is svært, der hedder blueberry. Har vi lidt ekstra af den, I guess? I guess. Alex! Alex! Det mest tragiske skete lige. Det er det her fandme kæreste i køkkenet. Nej! Oh my god, jeg filmer lige på min telefon. Okay. Okay, så det der skete var, at jeg var sådan den der han i glasset sammen med de andre, og den er også fandt. Det er ikke klart, når det finder i aftensmad. Og så fandt det går store fucking vand. Det han prøvede at sige, det var, at æblet røg ned i en skål vand. Og det ser sådan der ud. Hvordan kan det ske? Hvordan kunne det ske? Vi skal have lavet æblen om igen. Fordi nej. Jeg tror, vi skulle have haft et større glas. Jeg tager skudt efter. Ja. Wow. Slap af. Den var så stor og dejlig, den med æblet. Jeg minder mig om den der vaskebjørn, der var vaske candy først, og så forsvinder det hele bare. Største vi har. Nej, banan. Banan! Lille, som er blåbær. Værsgo, Mikkel. Den smager ellers godt. Jeg prøver lige at hælde lige lidt af hver farve. Vi har lidt lilla i. Nu prøver vi lige. Og så må vi se, hvor god den blanding bliver. Mig og Alex laver candy floss, imens vi laver floss.
Okay. Er vi klar? Det kan ikke være, at blive skudt ned nu. Pind. Tak. Nej! Oh my god, oh my god. Tak fordi I så med. Tak fordi I gad at se med i den her video. Husk at like og subscribe og alt det der. Det var mega sjovt. Synes du ikke også det? Jo. Bortset fra begge vores forældre står De står på lige hver- der. De står på hver vores. De står på hver side af. Vores mor er herover. Okay. Ja, I kunne lige se en sådan. Make it speak up. Okay. Husk at like og subscribe for flere videoer som denne. Heldigvis er jeg ikke min store fede banan. Vi har faktisk banansmag. Vi har en... Var det for at teste, at mikrofonen virker? Det er også... det er også noget, vi på. Okay, du må gerne stoppe nu.